Jeg sidder her sammen med Speedy. Han er en border, og det vil sige, at det er jo en hyrdehund. Og han hyrder virkelig for alvor. Vi taler alt med motor. Det er værst. Havetraktor, biler, knaller, hvad som helst. Men han tager også cykler og sådan noget. Problematikken med ham, det er, at han løber rent faktisk også væk. Han kommer ikke på din kald. Virkelig for alvor. Altså, vi taler 3-4 km væk. Vi ses. Hej hej. Adjø. Men jeg siger jo altid til jer, at det er, at jeg vil træne de her 6 øvelser først. Og det bomber jeg jo med hele tiden og siger, at vi skal træne de her 6 ting, vi skal træne de her 6 ting. Men der findes jo ingen regler uden undtagelse. Og det her, det er undtagelsen. Og hvorfor er det det? Det er det, fordi at det er, at han tager ikke godbidder. Og hvorfor tager han ikke godbidder? Det gør de ikke af 2 årsager. Der er 2 årsager til, hvorfor hunden ikke tager godbidder. Jeg siger altid, at hunden tager altid godbidder. Gør de ikke det, så er der de her 2 ting. Et, enten så giver du en menneskeføde, og det vil sige, at jeg kan udmærket vente på, til jeg får noget menneskeføde igen. Og de kan altså sulte sig, vi taler dagvis, næsten en hel uge. Altså, og så tænker du, det er også synd, at den spiser ikke noget, så jeg må hellere give den noget, og den vil ikke æde sit hundefoder, så nu får den sgu lige en steg, en pølse, en hvad ved jeg. Og så hopper du lige på limpinden, og det er det. Det er den ene ting. Den anden ting er, at hvis det ikke er det, så er det fordi, at det er, at hunden oftest er nervøs, og det kommer af stress. Stress behøver ikke at være en hund, der sådan, står sådan her. Stress kan du sagtens have. Du kan sagtens have den rolige stress inde i kroppen, hvor du er nervøs, og det er faktisk det, han har. Det er jo ikke, fordi han ikke spiser sådan. Det gør han. Men det er gerne for sig selv og sådan noget. Men tilbage til det her med, så det er derfor, han ikke tager godbidder. Og derfor er der ingen regler uden undtagelse. Det vil sige, at jeg starter ikke på de 6 øvelser. For jeg kan jo ikke stå og få Graham med godbidder, som de her 6 øvelser går ud på. Så er vi nødt til at starte et andet sted. Vi skal ud på marken. Og det gør vi nu her lige om lidt. Jeg har taget den her 10 meter lange line på, og det handler om, at det skal være... Det skal bedre kunne betale sig at være sammen med mig, følge efter mig, hvad for en retning jeg går i. Det betyder ikke, at han går snor lige ved siden af mig, for det gør han ikke, for det her det er træning. Men jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg gør, når jeg ikke gør det andet. Hvordan? Og han kommer jo heller ikke på din kalver. Altså, jeg kan speede i ham, lige så tosset jeg ved. Han kommer ikke. Jeg kan sætte mig ned i knæ, jeg kan lave alle de her indkald, der nu engang er. Nej. Og det er jo fordi, at jeg ikke har nogen værdi. Det er fordi, at mennesket har ikke den værdi. Det er en langt større værdi at komme ud og hyre det og alle de her ting. Som han jo egentlig har lykkedes med, fordi han er løbet hjemmefra og alt det her. Men nu vil jeg godt vise det. Prøv at følge med ud på marken. Skal I se her. Speedy, kom. Det jeg gør, det er, at jeg har den her 10 meter lange snor her. Jeg tager ham herud. Lige et stykke ud her, så vi er her. Og I kan se nede i jorden, hvordan de har sået her, du ved, i rækker. Så jeg kan gå, så jeg ikke træder på alle afgrøderne. Ikke? Det jeg vil nu her, det er, at jeg starter lige med egentlig at få ham ind i et mode, hvor vi går i en retning. Og det er den der. Kom, dreng. Kom. Og det gør vi der. Så kan jeg så slippe ham, når først vi er kommet afsted. Nu har jeg sluppet ham, kan I se, med den her hånd, og har ham kun i den anden. Og der sørger jeg nu for, at han ikke er i tryk. Der. Kan I se. Nu tager jeg mere snor her, giver ham snor, og får ham til egentlig at gå i min retning. Nu gør jeg jo det, at det er, at jeg egentlig bare går den anden vej. Men det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for en vej jeg går. Bare jeg ikke går i hans retning, så går jeg i en anden retning. Fordi det handler om, at det er, at han følger efter mig. Altså følger der, hvor jeg går. Fordi det, der kommer til at ske, det er, at pludselig så tager han næsen så meget i jorden. Går jeg den her vej. Så tager han næsen så meget i jorden og fanger en duft. Og siger, jamen prøv at høre her, jeg er skide ligeglad med dig, Henrik. Nu har jeg fundet det, jeg gerne vil. Og vi skal bare den her vej. Og så er vi jo der, hvor det er, at det er hunden, der går tur med dig. Og ikke dig, der går tur med hunden. Forstået på den måde, at hunden bestemmer egentlig, hvor vi skal hen. Igen, så går jeg væk fra ham der, giver ham snor, altså så jeg ikke kalder på ham, og nu har han fundet et eller andet i næsen, kan I se det? Men jeg giver ham mere og mere snor. Og det, der er vigtigt her, det er, at jeg egentlig laver det nonverbalt. Altså, jeg taler ikke til ham. Jeg viser ham bare med mit kropssprog, hvad det er, jeg vil. Og hvis han går ud i trykket der lige om lidt, så skal I se, så gør jeg sådan her, hvis I kigger herover. Han står ikke i trykket, men så gør jeg det, at jeg smider den der ned, træder på snoren. Så jeg træder på den hernede, altså så jeg ikke er en del af, trykket, hvis nu han skulle komme i tryk ved at gå længere frem, så han ikke får succes med at egentlig gå den vej. Så det er det, at der er en del af, at der er, man ikke hiver i hunden, som er super vigtig læring i det her. Min fejl, jeg kunne gøre nu, det var at samle snoren op, gå hen til ham og blive ved at gå videre. Fordi
Det han godt vil, det er, at han vil jo den retning, han står og kigger. Men det vil jeg jo ikke, fordi vi er i gang med at træne. Og så ellers så kunne han træne mig til at sige, jamen jeg bliver bare stående her, Henrik, til du kommer. Men det kommer ikke til at ske. Så det jeg kan gøre i stedet for, det er, at jeg kan samle snoren op igen, lige så stille og roligt. Gå herhen, altså uden at hive i ham, som er en vigtig del af det. Og hvis jeg så kigger på ham, nu giver jeg ham muligheden for at komme i min retning, kan jeg se det, uden at hive i ham. Sådan det er. Så kommer han altså den her vej, jeg går. Så går jeg den her vej bare. Og som I kan se, jeg har ikke sagt noget til ham. Jeg har ikke bedt ham om noget som helst andet end helt fra starten af, hvor jeg sagde, kom dreng. Så igen kommer jeg her. Lige så snart han kommer op til mig, så får han selvfølgelig kæl hen over øret. Som jeg er meget opmærksom på. Der, sådan der, dreng. Og så igen går jeg væk fra ham. Så han egentlig ser, at vi skal den her vej. Og igen går jeg væk fra ham. Sådan der. Altså, det er egentlig bare et kvarter på klokken, kan man sige, fra klokken 12 til klokken 3. Og lige den der under benet, det skal han ikke have, sådan. Så jeg egentlig går væk fra ham. Det er det, det handler om. Så det er, at han egentlig, at han er ude at gå tur sammen med mig. Men jeg bestemmer egentlig, hvad for en vej vi skal, fordi ellers så, som sagt, så får vi en hund, som bestemmer, hvilken retning vi skal. Og så får vi den der trækkehund der. Og I kan godt se, han går jo ikke pænt ved siden af mig nu. Han trækker jo ikke, fordi den er 10 meter lang. Men hvis den kun var 2 meter lang, så ville han jo trække nu. Og det er altså det her, at vi egentlig starter på. Nu kan I se, nu er han væk igen, altså i hovedet. Så nu går jeg lige baglæns, uden at igen at lave der. Og så træder jeg på den. Der. Nu står han et lille tryk. Og når de gør det, så går de altid halvanden skridt baglæns. Fordi de gider ikke at stå i trykket. Fordi det er noget lort at stå i tryk. Og så går den lige halvanden skridt baglæns. Den går ikke et eller to. Den går halvanden. Det er pudsigt, men jeg er ikke en del af det. Fordi det er ikke mig, der hiver. Jeg har bare været lygtepæl med min fod. Og det igen, så har jeg 2 muligheder nu her. Han siger, jamen Henrik, vi skal den vej. Jeg har ikke nogen mulighed for at gå væk fra ham, fordi min line er ikke længere. Så hvis jeg går væk fra ham, så hiver jeg i ham. Og det skal jeg ikke. Så jeg er nødt til enten, jeg skal samle snoren op uanset hvad, og så skal jeg i en anden retning end den der. Men uden at hive i ham. Det gør jeg sådan her. Når jeg egentlig samler den lige så stille og roligt op. Jeg går hen imod ham. Og så vælger han at komme. Kan jeg se det? Det er godt, dreng. Og så allerede der. Sådan det her, skat. Sådan, dreng. Så kan jeg sige, så skal vi den her vej. Men det er vanvittigt vigtigt, at vi egentlig nogle gange, ikke nogle gange, at vi altid træner uden at hive hunden, men at vi nogle gange, også ofte, træner uden at sige noget til hunden, men egentlig bare vise den, hvad vi godt vil. Så skal jeg nok komme ind på de 6 øvelser, og dem skal I nok få lov at se, kan se. Nu siger han, jeg vil gerne den vej, og jeg giver ham lige snor, fordi jeg kan. Jeg bliver nødt til det her. Jeg ved godt, at jeg skal slutte den her video. Men jeg bliver nødt til at gøre det her igen. Sådan er det. Og historien er den samme. Men hvis I vil se, hvordan vi også træner, så kan I jo gå ind og se det på vores VIP-videoer, hvordan at vi egentlig får bygget det her op, når hundene har enten det ene, anden, tredje eller fjerde. Sådan på, og det er jo rigtig kundehunden, det her. Han er jo en, der skal være her i 14 dage. Og så det er jo ikke min egen hunde, det er jeres hunde. Og så kan I jo selv træne det på nøjagtig samme måde. Så jeg bliver lige stående, til han kommer tilbage. Så god træning til jer andre.